Godmorgen, så er vi vågnet her på Bella Sky, og vi er klar til dag 2. Og i dag, der skal vi lave det rigtige show. Det er i aften klokken 7:30, og indtil da, der skal vi, vi skal rigtig hygge os. Så nu skal vi ned i buffeten, i morgenbuffeten, og jeg tror, den er fuldstændig vanvittig. Altså, det er lækre sager, fordi alt her er dyrt, og det er gratis også. Nu skal der spises for rigtig mange penge. Okay, lad mig lige hurtigt se, om den her buffet, den er super, super dreng. Hyldeblomst, rabarber, æble, og det kommer også til at blive en længere række her senere. Perfekt. Det er super lækkert, ja. Der er simpelthen sket det, at vi har fået muffins i køen. Alt er for vildt. Skål! Det er sindssygt. Han er fuldstændig ligeglad. Nå. Vi er simpelthen på vej til Fields, fordi at Buhl, han sgu glemt lidt af det ene og lidt af det andet. Han har glemt sin hvide t-shirt. Det var basically det eneste, han skulle huske. Han har også glemt alle sine oplader, sit batteri og så videre. Katastrofalt. Men vi skal den til Fields og købe en lille hvid, en hvidert, så vi kan være hvide. Altså, jeg har ikke glemt den t-shirt. Det har jeg ikke. Det var med vilje. Det er fordi, jeg synes, H&M det dur ikke, når det er Bella Sky og kæmpe CEO-konference. Så skal der stå et andet mærke på. Og det kan godt være, at jeg lyder lidt lidt emotional nu. Hello darkness, my old friend. Men jeg har bare en ting for sådan noget Chanel. I've come to talk with you again. Gik han ind i H&M? Skulle han ikke i Chanel? Jo. Nej, han er nok bare... Han skulle låne deres toilet. Ja, ja. Vi venter bare lige her. Buhl? Buhl, hvad er du? Fik du en hvid t-shirt? Ja, jeg fik sådan en fed hvid en her. Det er... Jamen, jeg tror, det er på Chanel, faktisk. Nej, det er lige meget. Jeg kigger ikke på prisen. Det var Chanel, jeg fik. Det var lige herovre. Nej, men det er Chanel, du kan mærke. Jeg synes bare, det virker. Det er det ikke. Er det en H&M crewneck? Nej. XL? Kom nu, drenge. Slim-cut. Vi skal videre. Ud og bruge en penge her. Jeg tror faktisk, du er i Fields. Kom. Det der skal vi ind i. Det er noget rigtigt. Videre herover. Drenge, kom nu, det er Fields. Det er fedt herinde. Der er alt muligt dyrt. Vi er lige gået ind i, hvad hedder det, King of Trainers, for at spørge med sponsorat. Vi skal have fingrene i de her sager. Hej, vi kommer fra True Tricks, og vi tænker et sponsorat. Ja. Jeg tænker, de er rigtig gode at lave. Det er et par rigtig dobbelt beatrice sko, det her. Ja, men jeg skal selvfølgelig ikke reklamere for dem, fordi at, jeg er ikke sponsoreret endnu. Nej, det er rigtigt. Lauts, hvad? Vi skulle bare have en lille forfriskning her. Lauts, hvad laver du i Fields? Vi har overfor at lave show. Ja, skulle over med Buhl. Han er god. Jeg skal fortælle jer noget om Bennet. Ja, det er så typisk Bennet, at vi går forbi de sløjsejser, så skal han have det der sug. Jeg ved, at han får brain freeze lige om lidt. Ja, det er sindssygt lækkert det her. Vi er inde i en restaurant, som vi har for os selv. Og det er med guldlamper. Det er med gourmet-mad, som er lavet specielt til os. Vi har bare fået sådan en lille anrettet tallerken hver med. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det var super dyrt og lækkert. Skål. Jamen, nu sidder vi her og spiser gratis backstage. Det gør vi hele tiden. Og så sidder vi ned i den her, med de her lækre stole, og de er simpelthen... Hvad er en af de bedste stole, som jeg sidder i? Den her stol, det er guldet. Det er backstage. Og sådan skal det være hver gang. Det skal ikke være dårligere end det her. Det må godt være bedre, men det skal ikke være dårligere. Super. Det smager sindssygt godt. Kan du smage, hvad det er? Nej, slet ikke. Jeg kan overhovedet ikke smage, hvad det er. Lige om lidt, så skal vi have vores prøve. Den sidste prøve inden showet. Det er noget med, at vi kun har 20 minutter, så det er bare sådan en lynhurtig prøve. Så skal vi ellers bare hygge os rigtig meget, gå rundt på konferencen. Se, hvad der sker. Hygge os backstage. Ude bagved. Ting og sager. Det hele er gratis. Skål. Sæt. Jeg har spildt dressing ud over min bukse, jeg skal lave show i. Nej, hvor sæt. Nej, simpelthen. Det er løgn, det her. Nej. Nej, det er fint nok, jeg ikke? Jeg kan ikke se noget. Og nu er de helt våde. Det er ikke fedt. Det er ikke lige det der. Det er uheldigt. Altså, det er sindssygt uheldigt. Det er lige det sidste, jeg skal spise. Men jeg ved, man kan se det. Jamen, det er fordi, at vi får en rigtig god behandling her.
Men lige om lidt, så bliver der serveret noget kaffe. Og så er vi jo bare lidt forskellige. Der er nogen, der gerne vil have kaffe. Der er nogen, der gerne vil have mozzarellaklumper og næseøl. Kunne man få lidt, så alle ligesom... Jeg synes bare, at alle skal have, så de er tilfredse. Nogen skal have kaffe, så kan det være, at andre skal have noget andet. Det ved jeg ikke. Sodavand, te, næseøl, juice. Du skal da ikke have næseøl. Jamen, jeg nævner bare nogle ting jo. Ikke? Men hvad vil du gerne have, så du er tilfreds? Bare, jeg drikker ikke kaffe, så bare en så. Af de andre der. Den er helt vildt. Den kongelige ballet er ansat til at varme op for True Tricks til det her event. Det er... Altså, jeg kan ikke engang forstå det. Jeg elsker den kongelige ballet. Har det været fedt? Det var meget fedt. Status er nu, at vi har lavet den sidste prøve inden vores rigtige show. Vi har sådan gået sådan lidt 80% her til den her prøve, så det var stadigvæk lidt hårdt, men vi gav den ikke sådan fuld gas, fordi vi skal jo også være klar til senere. Og ja, nu... jeg ved ikke, der er noget mad her. Jeg ved ikke. Nå jo, det ved jeg faktisk godt. Det er jo selvfølgelig... reserveret. Toothfix. Vi prøver at se, om vi kan filme showet. Vi ved ikke, om vi kan, men nu skal vi hygge os. I skal også huske at hygge jer. Ses lige om lidt. Vi er lige kommet herud backstage igen, og så har Company B lagt sådan en lille sød seddel til os, hvor der står Poi Poi Toothfix. Benne, du skulle have den hvide t-shirt på os først. Det er et kæmpe problem. Du kan ikke få det af. Nej, det kan jeg nemlig ikke. Du er helt hvid i hovedet. Ja. Ah. Super uhyggelige. I er sindssygt uhyggelige. Hej op! Så har vi fået ansigtsmaling på, og det ser sådan her ud. Mit er ikke lige helt tørt endnu. Jeg tror faktisk, at prøve at gå over og se, hvordan det ser ud på Magnus. Helt clean. Og showet er simpelthen sådan, hvor vi blander vores bevægelser til at være en blanding af maskiner og mennesker. Så derfor nogle gange er vi bare sådan her. Her er maskinen. Jeg har kæmpe store problemer. Det er fordi, at jeg har et flammehav i ansigtet. Og når jeg fjerner flammehavet om hvad? 5 timer? Så er jeg basically en omvandrende, dyb, dyb akneklump. Ja. Det kører bare. Nu står vi lige heromme bag ved scenen og venter på, at det er vores tur til at komme ind. Vi skal være meget stille. Vi skal faktisk være her en halv time. Så vi skal sørge for at holde os varme. Vi har taget jakker med, og vi har taget vand med, så vi bare kan lave vores eget lille backstage heromme. Så, True Tricks. Det var alt for i dag. Vi er færdige med vores show, og det er gået godt. Ja, det er gået pissegodt. Det er gået mega godt. Publikum er faktisk også fede. Husk at følge med på kanalen. Og husk, I skal simpelthen, I skal huske at hygge jer. I skal huske at hygge jer derhjemme. Hygge, hygge, hygge. Og så ses vi. Og like og subscribe. Han holder om. Something for